Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sko fra Lloyd. Her har vi fat i en rigtig flot skinsneakers, holdt i sort med konjakfarve detaljer på. Alt er lavet i lækker skin, og det er en snøresko, så den har altså godt hold på foden med god fast hælkappe. Aftagelige indlægssåler indeni, og sålerne her under bunden er lavet af et EVA-materiale, der er meget let, blødt og stødeafspærende, og så er der sat gummi ned, så den er god, slidstærk og nem at stå fast i. Blød og fleksibel at gå i. God idé lige at imprænere den indenbro med en rigtig god skinimprænering, og så kan den jo få læderbalsam over det hele, eller neutral farve skosværte, så den også får det her flotte, blanke skin. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig, eller kig forbi.